Værsgo. Ja, vi prøver at analysere den sætning, vi har på tavlen her. Og første led, vi går efter, det er vores bolle, som vi også kalder vores verballed. Næste led, vi kigger efter, og det var som sagt giver. Og hvem er det, der giver? Det er manden, det er vores kryds, det er vores subjekt. Næste led, vi kigger efter, det er vores trekant, det vil sige, hvad giver manden? Han giver blomsterbuketten. Og vores trekant, det er også den, vi gerne vil have til at hedde akkusativobjekt. Næste led, sidste led i denne sætning, vi kigger på, det er, hvem giver manden blomsterbuketten til? Det gør han til moderen, og det er firkant. Firkanten kalder vi også for dativobjekt. Nu skal vi så have oversat det her til tysk, og det vil sige, at vi skal finde ud af, hvad køn de forskellige ord er. Manden, som alle er enige om, det er maskulinum. Moderen, hun er femininum. Blomsterbuketten er maskulinum. Når vi så oversætter den, så er manden, det har vi jo hørt, det er noget med, at det hedder mand. Og det er også rigtigt nok. Så vi kan i hvert fald skrive mand. Når vi så skal finde ud af, hvad der skal stå foran manden, så vi, at det var subjekt. Så skal det placeres i nominativ, maskulinum, nominativ, der hedder det der mand. Så kan vi skrive der. Giver, det er ikke det, vi lige koncentrerer os om i øjeblikket, det hedder gibt. Og så skal vi have moren. Moren er vi enige om, at hun hedder Mutter. Men hvad der skal stå foran hende her, det må vi lige frem og kigge på vores skema. Og der kan vi se under femininum, der kan vi så se, at vores firkant, vores dativobjekt, der kommer moren til at hedde der Mutter. Så skriver vi der Mutter. Blomsterbuketten, den var trekant, altså vores akkusativobjekt, og vi var enige om, at den var maskulinum. Så går vi frem og kigger på vores skema. Maskulinum, akkusativ, det her vores trekant er, så hedder det den. Så putter vi vores den ind til vores Blumen. Strauss. Og så har vi fået analyseret sætningen på tysk.